Lad os alle gå i kirke, men hver for sig. Tage kaffe ud i stuen og sådan noget. Vi kan jo ikke være samlet her. Gaden kunne være samlet alle sammen i en kirke eller et eller andet sted. Fordi så kunne vi lave gravkaffe bagefter. Eller mindekaffe. Mindekaffe, hvad minde dit, minde dat. Og mindevin til os alle sammen. Lad os mindes alle dem, der forsvandt for den farlige gæst. Og lad os så skål. I kaffe, i vin og i vand og hvad vil der sig. Tag en plads vand, tag alt og så sæt jer ned. Og nyd det. Tag lys. Tag alle dem, der... Ja. Jord skal genopstå. Halleluja. Og så tror jeg, at vi vil spille et stykke musik. Som et minut stille og sådan lidt. Til alle dem, der forsvandt på grund af corona. Så jeg aldrig kom hjem. Og så må jeg gerne begynde at græde i stuerne. Lad os skål i vin og vand. Lad os skål. Lad os skål i vand, i gåsevin og alt muligt. Skål til alle dem, der sidder derude. Der må græde, der må lytte, der må dat. Så er der gravkaffe bagefter, gravsolvand og hvad de ellers hedder. Skal I se. Stop en øl, stop en vin, stop dit bag. Slut.